Bjælleklang, bjælleklang over vej og sti. Na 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 na, så suser vi forbi. Yay! Hvad så, gutter og grønner? Spirit Dawn her. Og nu er det den 17. december. Og vi har fået vores juletræ. Yay! Det ser faktisk meget pænt ud. Måske skal vi lige sætte nogle regns på. Na. Jo. Oh. Kan ikke vokse ned af? Nå, det kan ikke. Okay, vi vil fjerne lige igen. Sorry. Men ja, vi har vores eget juletræ nu. Indtil videre, så bliver det sådan som det er. Wow! Nej, creeper. Nej. Nej! Nå, heldigvis skete der ikke så meget. Jeg var lige ved at blive bange der. Men ja. Men ja, nu har vi vores juletræ. Og nu har vi... lidt af hvert her, der er gået i gang her. En masse bricks, som vi skal have stablet. Og vi skal have lavet vores snemand også nu. Så det bliver rigtig fedt. Kæft, der er mange bricks her. 16 stykker der allerede. Huh? 28 stykker nu. Huh? Men ja. Jeg overvejer faktisk også at lave den snemand nu. Det gør vi. Det gør vi. Fordi så får vi lavet sådan lidt hister her. Vi skal bruge de her blokke her. Og så skal vi bruge fences. Fordi vi skal lige have indhegnet dem, så at de ikke lige pludselig slipper væk. Det vil være lidt skidt, hvis det er. Lad os se, nu skal jeg finde ud af, hvad for noget der er det gode træ her. Det der og det der. Okay, det er det der, der er... det er et træ, som jeg nok helst ikke vil lave med. Så det holder vi lige derinde. Men resten her, det kan vi sagtens gøre noget ved. Så vi tager lige halvdelen af det. Og laver en masse stiks af det. Så har vi i hvert fald nok til, til de her snemænd her. Ah, come on. Hvor var de henne? De var stiks der. Ja. Godt så. Så tanken er, at herude, her placerer vi simpelthen nogle områder, eller sådan ligesom, vi laver en indhegning, hvor de her snemænd kan være. Så de ikke kan undslippe i hvert fald, men de kan simpelthen skyde. De kan skyde derfra. Nu skal I se her, hvor jeg bygger den. Man skal bruge de her snestykker her, og man skal bruge... snehovedet. Så det er en krop og et hoved. Tada! Og så har vi en snemand. Eller en snegolem er det faktisk. Og når han går, så laver han faktisk sne. Og han er en venlig person. Han skyder efter monster og spor. Monster der sådan ligesom er i nærheden. Så det er faktisk okay. Jeg havde godt nok set at den havde godt nok sat sig fast der til væggen, men det gør ikke så meget i så fald. Jeg er flinderen ligeglad. Så har vi en mere her også. Så nu har vi to til at beskytte os. De skyder simpelthen snebolde mod monster. Tanken er så også, at vi skal have lavet nogle herude, som også beskytter. Som sørger for, at vi ikke bliver... hulet. Mere eller mindre. Der var faktisk den der tanke med, at... skal jeg se. Var det her eventuelt? Det var her, at vi skulle lave en vej her også. En dør her også. Så der er mulighed for at komme den der vej ind også. Så hvis vi bygger her, så kan vi sådan set godt... lave nogle snemænd også stående herude. Jeg skal lige have sat noget jord her, fordi det her det ser godt nok grimt ud. Der er det der hul der. Så
spørgsmål, om jeg har nok af det her. Ser ikke sådan ud i hvert fald. Nej. Så jeg må lige skaffe noget herud. Hvis jeg nu bruger min skov i stedet for, at bruge min bare hænder, så kunne det være, det hjælp engang. Sådan der, og sådan der, og sådan der. Ah, så skal lige have, skal lige have lidt mere. Bare en gang mere. Sådan der. Nej, den gav mig ingen. Jo. Fordi et... Hvor blev den af? Nå, jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men jeg samlede den åbenbart ikke op. Sådan der. Men nu samlede jeg den op, så. Okay, lol. Jeg skal bare sætte en blok dernede igen. Så. Vi laver også her. Et område her, hvor at, vi har et... En snogolem, der beskytter mig. Sådan der. Og der kan vi jo teknisk set også lave en mere her. Det var fordi, jeg synes, det så lidt sjovt ud med... Med det hele der. Men det er sådan lidt... Ja, ja. Agtigt. Jeg tror, det er i så fald er det finere. Jeg synes, det er fedt. På en eller anden måde. At der er de her snegolems her. Så. Da. Er vi færdige med det her clay nu? Vi så kan få bygget... Hvor var resten her? Det var deroppe. Så kan jeg få lavet de sidste bricks her. Og få sat dem op. 32 styks. Ja, men det tror jeg godt. Tror jeg godt, vi kan gøre. Vi kan udvinde. Som sagt, så længe det er... Nu skal I se her, hvor stor den skal være. Vi skal nemlig også lave de iron bars, der skal gå ud heragtigt. Eller de skal... Faktisk stå der, tror jeg. Ja, de skal stå her. Der skal kun være... Nogle styks. Så skal vi finde ud af, hvor højt den her kamin skal være. Det kan godt være, den bare skal være... Et stykke hen. Det giver mig faktisk en idé. Det skal jeg lige have gjort. Nu når vi har en masse sukker. Hvor er de hen? Der. Så skal vi faktisk også lave nogle... nogle bogholdere. Fordi det er sjovt med det. Jeg skal lige have smidt alt det her lort her, jeg har. De der og det der. Kan sneen faktisk gå ind igen? Indtil videre. Nu må vi se. Med alt det her sukker her. Så skal vi lige have lavet en bog. Reol. Fordi bogreolerne er faktisk hvad hedder det, sådan nogle holdere, hvor at der sidder julesokker på. Og de er faktisk rimelig praktisk at sætte herop. Så nu skal I se, hvis jeg sætter en der, og så sætter sådan en der. Det ser faktisk rimelig sejt ud. Det samme gør vi herover, og så sætter vi tre henad. På den måde, så kan vi have det sådan, den der måde, traditionel måde der. Selvfølgelig er det lidt trist, at den er tre, men det er jo så det. Så nu skal vi se, hvor meget vi skal have mere. Vi skal have... 6... 1, 2... 1, 2... Sådan der. Det bliver så set det. Hvor meget sukker får vi ud af det egentlig? Vi får kun én sukker, så vi skal have mere sukker faktisk, når det er. Når vi når til det. Der er kun 5 bøger. Der er noget galt der. Gik der noget galt, synes jeg? Jeg synes, der gik noget galt der, fordi at, der skulle da have været en mere, skulle det der? Næh, så fordi jeg manglede en så. Nå. Okay. Ja, men det er jo ikke nok af det. Jeg synes, jeg så noget sukker her i nærheden. Så... Ved ikke lige... Måske skal jeg også bare lige sætte sukkeret ind. Ja, jeg sætter sukkeret, og så lader det gå. En gang. Her tæt på vandet her. Så kan vi altid lige samle det op bagefter. Yes.
Vi skal have lavet resten her. Vi lige bruger sandet her, som den her blok der, til at komme op. Så skal vi bygge udenom her. I første omgang, så sætter jeg ikke blokke derned, fordi jeg vil gerne være sikker på, at jeg har nok blokke til at kunne fylde det hele. Så hvis vi bygger... der, og der, og der, og der, og der. Så kommer der en blok mere der. Og så går den sådan set længere hele vejen op. Ej, jeg havde lige håbet på, at jeg havde noget andet end bare træ og sten. Det var bare sådan lige for at kunne komme op her, i stedet for at... Nå, ja, det er lige meget. I så fald så lige meget. Her kan vi faktisk godt fjerne den der. Og sætte den her i stedet for. Det samme kan vi gøre med den her blok her. Og så får vi simpelthen lavet sådan en skakt allerede nu. Så sparer vi også på stenen. Sådan der. Sådan der. Det er ikke den højeste skorsten. Det vil jeg godt nok... Det vil jeg godt nok indrømme. Men altså, det er en skorsten. Det er en skorsten. Så. Lad mig lige forlade nogle... ikke trapper, men nogle døre. Derhen. Så det ser pænt ud. Åh, altså, det er den 17. allerede. Og det er faktisk min lille søs første dag. Så det synes jeg... Det må I gerne. Wow. Ja, skyd ham. Skyd ham. De er meget effektive, det vil jeg sige. De skyder bare ikke så hurtigt, vil jeg sige. Men, men ja, de skyder. Wow, wow, wow. Nej! Gjorde den bare ikke. God damn it. Nå, det gjorde den så alligevel. Det kan godt være, at jeg skal sætte nogle flere herude. Ja, bliver du skudt her, min mester her? Så. Hvad fanden? Jeg skyder ham! What the hell? Kan du kun skyde mule creepers, eller hvad? Hvad sker der? Meget underligt. Meget underligt. Jeg har nu ikke oplevet, at den ikke skulle tage andet end at den kun tager en vis ting. Det var sådan lidt. Ja. Det var. Ja. Jeg forstår det ikke. Jeg er faktisk rimelig. rimelig blæst af. Jeg ved ikke. Fejlet sådan stil. Prøv igen. Eventuelt. Skyde ham så. Det vil du gerne. Skal han ikke komme for tæt på. Jeg synes, de der skud, de her, bliver sådan lidt for træls. For hævlet, altså. Skyd nu ordentligt. Det er nok bare fordi, jeg skal sætte en ekstra op herude. I sidste ende, så er det nok bare det handler om. Så lad mig lige få gjort det. Inden jeg går i seng, så det er det det sidste, jeg gør. Jeg skal lige øve mig en hjerne. Nej, lad mig nu æde. Hvorfor er en yeti deroppe? Så de vil jo gerne skyde ham. Men han vil ikke skyde ham. Ej. For pokker det også. Det var fandme smart. Det var godt. Det var flot gjort. Oh my god. De fungerer det bare slet ikke her. Ja, dø. Se, nu er du jo ude af dit bur. Nå, så må du jo gå sådan lidt frem og tilbage så. Så må du jo bare være
være gående ude, så må du klare dig selv, hvis det er. Du skal ikke komme til mig i hvert fald, hvis du får problemer. Havde jeg mere hegn? Nej, så skal jeg til at lave det også. Det var her. Jeg tror bare, vi laver en masse hegn, fordi at jeg tænker også, at vi skal have resten af huset her, eller hvad kan man sige, det her sted her, hvor jeg bor her, det skal ligesom indhegnes helt. Så sådan der. Og nu skal du ikke skyde ham, vel? Håber, de kan finde ud af det den her gang. Håber ham her, han kan finde ud af det også. Det er da ved at blive meget, meget, meget irriterende. At han ikke lige kan få. At han ikke lige vil angribe den. Netop den der dude der. Nå. Men så nu er det sådan, som det er. Ah, ja. Endelig. Kan jeg slappe af. For en gangs skyld. Uden en monster, de ligesom spawner osv. Ah. Hvis nemlig er på plads, bliver det så en monster for jul? Hvordan kan sukker overhovedet gro på denne tid af året? Og hvor længe vil der gå, før juletræet visner? Følg med i næste afsnit.